Hele min verden ændrede sig den dag, hvor alle de tilfældige kort begyndte at regne ned over alt. Først virkede de harmløse nok, så en masse af os venner opfandt det her seje nye spil. Der var det, at vi indså, at kortene ikke var så harmløse alligevel. De var fyldt med utrolige kræfter fra en anden verden. Mit navn er Dan, og sammen med mine venner Bruno, Marucho, Julie, for ikke at nævne her stor i slaget Shun og Alice, er vi Bakugan Kampklan. Bakugan, et mål, 2 verdener. Hvad skal der ske med dig, hvor tingene går den anden vej? Ryggen op mod muren, nu må du give den fuld skrue. Det sidste chance nu, men du har kraften nu. 2 verdener, der kolliderer, for du må slås for retfærd, for den er væk, væk, væk. Det er Bakugan. Bakugan Kampklanen. Masquerades bal. Hvor irriterende. Hvordan kan det være, at dans dumme Bakugan-bold tæller du ikke gør? Nå, hvorfor? Kom nu. Hvis du er derinde, så sig det mindste noget. Hvis jeg beder dig meget pænt. Sig noget! Hvad sker der dog? Hvor kommer du nu fra? En Bakugan-kæmper. Udfordrer du mig til en kamp nu? For hvis du gør, så lad os få gang i sagerne. Jeg fik ikke fat i navnet. Jeg nævnte det ikke. Kald mig Masquerade. Her, lad mig se den. Hvor er den bare sej. Er det den Bakugan, jeg har læst om på nettet? Tada! Lad jeres øjne nyde synet af den eneste ene Drago. Er det den, der kan tale? Hey Dan, få den til at sige noget. Hvor er jeg misundelig. Min har ikke sagt et ord endnu. Eller måske har du bare fundet på det hele, Danny. Jeg skal nok bevise det, okay? Ja, kom så. Kom nu. Okay. Jeg skal nok vise jer det. Er du parat, Drago? Så er det nu. Bakugan, stå! Måske er den gået i stykker. Kom nu, Drago, sig noget. Bakugan, stå! Bakugan, stå! Stå! Du gør mig flov nu, Drago. Hey Dan, glem bare Drago. Jeg har tænkt mere over, om du har lavet dine lektier. Ja, for hvis du ikke har, så vil frøken Purdy være over dig. Nej! Jeg glemte det. Jeg er så dødstemt. Måske kan jeg stadig nå det. I må hjælpe mig, ellers er det sveder for evigt. Må jeg ikke kopiere dine noter? Bed om. I må da hjælpe mig her, venner. Sikke et ynkeligt menneske. Hvis han tror, jeg er her for at underholde ham, så tager han sandelig fejl. Jeg har en meget vigtigere mission. At forhindre Vestroyas ødelæggelse. For mig modstand. Ja. Må samle styrke. Elever, hører det ikke klokken? Det er frøken Purdy! Måden kommer til at blive knust. Drago! Stop! Hør nu, du må stoppe! Drago, stop! Nej! Hvem er ansvarlig for at medbringe kugler til mine timer? Daniel? Ja! Vi ses lige efter timen. Javel, frøken! Har du forstået, hvad jeg siger? Hvordan har jeg fået rodet mig ind i den her knibe? Og hvis vi bruger hypotenuse-teorien til at triangulere cirkumferencen, så vil modificeringen give os Helmholtz-differentialet, lige med vores problem. Jeg må finde en måde at kunne bevæge mig frit i det her domæne. Men jeg må skynde mig, da Vestroyer er i fare. Naga står bag dets ødelæggelse, og jeg må stoppe ham. Men først må jeg finde ham.
Mand, al den rulle rundt på gulvet har virkelig gjort dig beskidt, lille fyr. Sådan, nu ser du helt ny ud igen. Helt skinnende og sådan. Du ville sikkert ønske, at jeg gjorde det her hele dagen. Og hvis du bare ville tale til mig, så... Stop det skrubberi, menneske. Jeg er ikke dit legetøj. Du skræmte livet af mig. Men jeg vidste, du kan tale. Hør lige her, venner. Han kan tale. Min Draco talte lige til mig. Hørte det? Han sagde, han ikke bare var legetøj. Daniel, nu er det altså nok. Kan du høre min stemme, unge mand? Ja, frøken Purdy. Jeg vil gerne have, at du lytter godt efter. Eftersidninger i resten af semesteret! Tak, fordi du ødelægger mit liv, Draco. Det eneste, du skulle gøre, var jo bare at tale. Kan vide, om alle de andre kæmpere derude har lige så stedige Bakuganer. Okay, vi er logget på. Hej så, venner. Hvordan går det? Jeg håber, du forstår, at det er din skyld, at jeg tabte en Bakugan-kamp i dag. Ja, hør nu, Runo. Lad mig nu være. Hvad snakker du dog om? Den orm til Masquerade kom forbi og gav mig en total afklapsning. Han har vundet kampe over hele verden. For ikke at tale om alle de chatrum, jeg har tjekket, er fulde af børn, der taler om Masquerade. Hvad er der med ham? Han har vundet alle de kampe, han har deltaget i, og børn mister deres Bakuganer på stribe. Det er alvorligt. Men Runo, fik han også din? Aha, min dyrebare Terraclaw er væk for evigt. Vi må altså gøre noget, Dan. Bare rolig, venner. I kan regne med mig. Hvis den klovn kommer i nærheden af mig og vil kæmpe, skal jeg nok vinde alle Bakuganer tilbage. Inklusiv din Terraclaw, Runo. Den maskerede marker får en omgang. Sejt nok, Dan. Jeg vil ønske, jeg bare kunne kramme dig. Også mig. Uanset hvor god den Masquerade-fætter er, så skal jeg nok sætte min egen Bakugan på spil og vise ham. Hvad hvis du også taber? Det gør jeg ikke. Ved du, hvor højt han ligger placeret? Den seneste opdatering på nettet placerer ham på en udelt førsteplads. Det er da bare løgn, hvad? Det er umuligt. Den bedste Bakugan-kæmper i verden burde være Sean. Noget stemmer ikke. Jeg må ordne det. Uanset faren, uanset risikoen, uanset fjenden vil jeg marchere i kamp med hovedet mod sky og vende sejrene tilbage. Det er min mission at følge den stjerne. Hvad nu? Et spørgsmål. Hvordan har du tænkt dig at udfordre Masquerade, hvis du ikke ved, hvor han er? Tja, jo, det er et godt spørgsmål. Hey, Masquerade, det er Dan her. Hvad med en lille kamp? Mand, det stinker. Hvad med det her? Hey, Masquerade, jeg er led og ked af, at du hunser med kæmperne, så du får en omgang. Altså, hvis du er mand nok til at acceptere min udfordring. Nå, er du? Eller har du tænkt dig at gemme dig bag ved din grimme maske, som den lille linselivs, du er? Din Bakuganer er mine. Er du med, makker? Navnet er Dan, og jeg udfordrer dig til en kamp. Jeg er den nye nummer 1 her i byen. Du laver sjov. Stille. Kan du ikke se, at jeg bluffer den her fyr, Draco? Man skal jo narre ham ud og spille. Nøj, du sagde lige noget, Draco. Hør godt på mig, menneske. Wow. Jeg er ikke et legetøj. I din sfære ser du mig kun som en slags spillebrik, der kæmper for din fornøjelse. Jeg vil spørge dig, er det her kun et spil for dig? Hallo, det er det bedste spil nogensinde. Jeg elsker alting ved Bakugan. Det gør, at jeg føler mig levende, kontrollerende, og det allerbedste, jeg elsker at vinde. Hvad er der galt, Draco? Siger du, at du ikke har lyst til at kæmpe? Jeg troede, det var det, du var programmeret til. Jeg er ikke helt med. Bakugan er mere end et spil. Hey, Masquerade, jeg ved, du er derude, så hvis du lytter, hvorfor viser du dig så ikke, så vi kan tage en kamp? Vinderen tager det hele. Taberen går derfra med ingenting. Men jeg advarer dig. Jeg er god. Og med Dragonoid og jeg giver dig nogen på frakken. Ingen håndser rundt med kæmperne og slipper godt fra det. Så hør lige her, marker. I morgen efter skole under jernbanebroen på Palmdale Avenue, der finder kampen sted. Og du må hellere møde op, dit kryb. Har du mund forstået det, Masquerade? Kom nu af banen der. Flyt dig. Pas på, jeg skal forbi. Det her bliver for vildt. Jeg er så klar, at han ikke får en chance. Kom så, yeah! Du må hellere møde op. Er du her? Vi har ventet på dig. Det er bare synd, at din gode ven Masquerade ikke er dukket op. Ikke jer to igen. Jeg har ikke tid til det her. Hvorfor stikker I to ikke bare af? Jeg forlanger en omkamp. Det skylder du mig.
Så frem med kortene, og lad os få gang i en kamprod. Klar eller ej? Ej, helt ærligt. Det her totalt spilder min tid. Nå, vi kan lige så godt få det overstået. Vil du kæmpe mod mig, så kom an. Ja! Okay. Bakugan, åbn feltet! Vi er på! Der kommer mere Bakugan-kampklanen lige om lidt. Tilbage til Bakugan-kampklanen. Det er utroligt, du slog min Robotalian og min Gaganoid. Jeg er ked af, at jeg skulle fortælle dig det, Suchi, men så svært er det heller ikke at slå dig. Så er du klar til at tabe din Ventus. Ja, den er næsten min. Kom så! Okay, Drago, gør det færdigt for mig. Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! En Dragonoid! Når han slipper mig fri, kan jeg frit bevæge mig rundt i denne verden. Her kommer det, Drago. Aktiver egenskabskort. Men min ildmur vil ikke være effektiv mod et dyr med vindegenskaber. Drago, hvad laver du dog? Vi er lige midt i en kamp. Jeg tager ikke imod ordre, menneske. Hvad? Ind med dig! Det er den åbning, jeg har ventet på. Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Falconeers styrkeniveau forøget til 300 G'er. Hey, jeg er måske lidt nede på styrke, men din Dragonoid er ubrugelig mod min Falconeers vindegenskaber. Og blot for at være sikker, giver jeg den en ekstra tand. Aktiver egenskabsoverspring og samarbejde mellem Ventus og Paris. Kom så! Han hoppede lige over ildmuren. Man kan kun bekæmpe ild med en smule vind. Troede du, din Dragonoid havde mere styrke end min Falconeer? Forkert. Ild bliver trumfet af vind. Falconeers styrke 400 G'er. Hvad skal vi gøre, Drago? Falconeer! Vores kamp er ikke mod hinanden. Jeg kæmper ved at bruge mine instinkter, Dragonoid. Kom dog til fornuft. Det er negativ energi, der driver dig. Drago! Du giver mig ikke noget valg. Ildmuren kvalte vinden. Du taber. Hvorfor bliver du ved med at gøre det her mod mig? Mand. Se nu, hvad der skete med dig. Sagde jeg det ikke? Men nej, her står i slaget her ville ikke lytte. Og se selv, hvad der er sket med dig. Knyt så, Akira. Nu går jeg hjem til mor. Hey. Vi ses senere, smarte. Hvis I gerne vil tabe, hvorfor giver I mig så ikke bare et ring? Hey, Drago. Smart som du tog dig af vinden. Men for at være ærlig, blev jeg altså lidt bange. Stilhedstrippet igen. Nå, men den her gang falder jeg ikke for det. Du kan... Jeg leder efter Dan Kuso. Er du Masquerade? Nå, så du bestemte dig for at møde op. Nu kan jeg endelig få sat ansigt på navnet. Så Masquerade, jeg hørte, du har stjålet min makkers Bakugan. Hvorfor? Vi lægger en del tid i at organisere det her spil, og jeg har ikke tænkt mig at lade dig eller nogen andre ødelægge det. Det stopper her, Masquerade. Det er på tide at kæmpe, Dan. Er du klar? Åbn feltet! Portalkort, klar! Koncentrer dig. Det er et træk. Hvad må det var, han smed ned? Så må jeg vel hellere bruge mit Supernoid-kort med højere gear. Kom så, Supernoid! Lav noget ballade! Bakugan, stå!
Bakugan, kæmp! Reaper, stå! Reaper styrkeniveau 370 G'er. Serpenoid styrkeniveau 320 G'er. Åbn portalkort nu! Serpenoid styrke forøget til 620 G'er. Okay, Masquerade. Vis, hvad du kan. Lad os se dig trumfe den slemme dreng. Aktiver egenskabskort. Dimension 4. Hvad er det? Blot et af mine mange kæledyr. Det er et egenskabskort ved navn Dimension 4. Wow. Serpenoid styrke faldet til 320 G'er. Serpenoid! Åh nej! Han tog mit dyr lige ud af kampen. Hvilken utrolig styrke. Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Bakugan, kæmp! Bakugan, stå! Aktiver egenskabskort! Saurus, glød! Du slog mit portalkort, men du er ikke i stand til at overgå mit egenskabskorts styrke. Aktiver dobbeltdimension. Mand, han lukkede for egenskabsstyrken. Nej, Saurus! Det er uretfærdigt. Jeg vil have mit Bakugan tilbage. Det kan jeg desværre ikke klare. Når først dommedagskortet er spillet, er kampen forbi. Dommedagskortet? Ja, Dan. Dommedagskortet. Har du først spillet det, så overgår det alle kort og sender den besejrede Bakugan ind i en anden dimension for bestand. Det er da løgn! Dommedagsdimension. Han er ret menneske. En Bakugan kan aldrig slippe ud af dommedagsdimensionen. Der møder vi vores evige hvile. Intet er mere frygtet. Nu ved jeg, hvordan du stjæler alle Bakuganer. Men spørgsmålet er, hvorfor ødelægger du vores spil, Masquerade? Dan. Hvem har dog sagt, det kun er et spil? Hver eneste kamp er ægte. Draco! Portalkort, klar! Kom så, Draco! Det er vores eneste forsøg! Hvorfor gør du det her? Forstår du, hvad der er sket i Vestroia? Det kommer ikke mig ved. Det gør det da! Jeg er soldat, og i det her univers har jeg friheden til at danne et hold med et menneske. Så jeg kan arve den uendelige styrke. Dit fjols! Jeg har fået nok af dig. Det er på tide at sende dig til dommedagsdimension Dragonoid. Kom så, Draco! Ha' en behagelig rejse. Draco, åbn portalkort. Aktiver ildstorm. Det er vores sidste kort. Sådan nu. Hvad er der galt? Ultimativt boost! Draco, hvor er du? Draco. Jeg skånede ham for dig. Hvorfor? Du ved nok, jeg kunne have fanget din Bakugan, men jeg besluttede det modsatte. Det var skægt, Dan. Ses. Vent! Jeg kan slå dig! Jeg ved, jeg kan! Bakugan er ikke bare et spilknægt. Der er andre dimensioner og kræfter involveret. Det er en kamp, der kan føre til hele verdens undergang. I virkeligheden? Og den eneste måde at stoppe det på, er, hvis du besejrer mig. Det er jo vanvid. Nå, men
menneske. Det var en Dragonoid. Kan vide, om man slås med sin fulde styrke. Jeg aner det ikke. Og desværre besad han ikke det, jeg søger efter. Men jeg vil huske unge Dan Kuso og hans Bakugan Drago. Mander! Det stinker! Jeg skal nok slå dig, Masquerade! I næste episode af Bakugan Kampklan laver Drago og jeg en smule larm derhjemme. Nå ja, mine forældre er en lille smule bekymrede, men jeg siger, at de ikke skal bekymre sig. Vi brænder jo ikke huset af. Så forener Drago og jeg os mod en fyr, der hedder Ricky Maru. Han tror, han er så sej, fordi Masquerade har sat ham op til at kæmpe mod mig, men jeg skal vise ham. Det kommer næste gang i en fight mellem venner. Bakugan Kamp! Vi ses, venner!